Hvad sker der? Hvor er din jul blevet af? Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg tror, der er nogen, der har stjålet dem. Jeg har ikke set noget. Men så skal vi jo til at ringe til kommunen og have bevilget nogle nye. Det er Nikolaj. Kan jeg få formidling på den nye jul? Jeg har mistet de gamle. Ja, det er fint. Ja, det er det. Så jeg skal komme ind til et møde. Okay, men det er fint. Så ses vi. Hej hej. Hej og velkommen til. Er det dig, der er Nikolaj, som skulle have bevilget en fugl? Nej, jeg skal da bare have nogle nye jul. Nå, så skal I op på etage 6 i nummer 81. Goddag. Hej! Var der rundt lidt meget sul? Så har jeg den helt perfekte kur til dig. Ja, jeg skal prøve at høre her. Jeg skal da have nogle nye jul. Nå! Og så skal du ned til Sandra og Claus nummer 24. Det er lige nede under. Ha' en god dag. Hej og velkommen. Jeg drikker altså på jul. Hør nu efter. Jeg sagde nye jul. Nå, jamen nej, så er du gået helt forkert. Så skal du ned med pakke 3. Helt ned i kælderen. Desværre, men glædelig jul. Hej, det er jo heller ikke dig, der har noget med jul at gøre, er det? Jo, du er kommet til det rette sted. Så skal jeg bare have 2 nye jul, tak. Nå, du mener hele julet? Nå, det er fandme ærgerligt. Jeg er kun ansvarlig for æren. Det skulle jeg lige have tænkt på. Så skal jeg ind og snakke lidt dårligt inde ved siden af. Hun er ansvarlig for resten af julen, men hun er godt nok på ferie de næste 14 dage. Så vi skal nok komme igen i slutningen af måneden. Jeg skal sige at være her. I må have det så godt så længe.